Det er synd for far, mor. Ej, det er synd, det der. Ja. Og vi venter lige på det sidste. Nej. Kunne han komme over, eller hvad? Carsten, hvad med vores fine bæk? Der er lige lidt til at tage kast på. Der er lidt til at kaste. Ja. Er der slet ikke nogen, der hjælper? Kølle. Der er video. Du skal lade folk dumme af på. Vi mangler lidt til at kaste, mand. Sådan her. Ej, vi ser min bord, vel? Og jeg har taget Dennis! Nej! Hvor har vi... Jeg lader jeg skal på ham der nu. Altså, nu passer det på. Nej, det er bare det der. Ej, Fab, Helle, stille og roligt. Nej! Han har næsten ikke fået noget. Passer på min ballon. Det virker måske slået. Kan han have noget, eller hvad? Nej. Er de lov til at få varmt vand, eller hvad? Hold da kæft, det er det. Kan du hive en eller anden ting ud? Kan jeg komme kanel fra en sommer, eller hvad? Det tror jeg. Det var fandme den gamle dag. Kan du så ikke lige bukke den op igen? Nu går den ikke bare af, den der, vel? Ud af alle haner. Nej, jeg er ikke med min røv. Det er en god kanelkage, der. Der er en, der kan åbne det. Er der nogen, der vil? Kanelsnegl, ikke også? Han krammer. Jamen, så skal jeg fandme skynde dig, for det der, det er sødt. Hvordan har vi på? Ja, det tænkte jeg også. Ja. Nej, det der, det er altså ikke andet. Hold du den første brus? Har du en tak, Carsten? Det lugter nu. Ej, hunden. Ups, Carsten. Ej. Går du ind og får af? Jamen, jeg kan ikke få det af nu. Puh, for den. Er ikke nogen, der har 0 til ham lige? Nej. Øj, min øje. Det skal da lukke. Hvad med der langsommelige pis, det her, hva'? Hygger du det? Ja, men det kan være, så kommer jeg over. Og vent til din polterappen, Dennis. Ja, lun, det vandt det. Nej. Så er det fælles. Er du der, den? Lækker hår. Spar og fyr løs. Ja, det var bare, hvor man... Der kan altså om den vide figur, der jo. Det kommer hvad, du den? Fantomen, den er væk. Michael, han kom tak om, du skulle på arbejde på manden. Tonen er det mindste. Der er ikke noget. Dennis, er du i live? Nej, Hvem var det? Krammer. de løber nu. Der kommer lidt vand til dig, Dennis. Bare lige give ham. Han skulle løje i stunde til. Ja, det er sådan noget thai-so. Kig, ryger derfra. Det er bare vand. Det er bare lige... I øje nu ham. Så får han. Sande, har han en håndklæde med? Nej. Nej. Ej, en kort afsnit, så er anden faldet ind til lukket.
Det er begyndt at brænde nu i hvert fald. Hvad er det? Ja, det er sådan, jeg husker det. Ej. Det pakker sig så tæt, at kroppen eller huden overopheder.